Wideway præsenterer Siemens keramisk kogeplade. Den keramiske kogeplade har 4 high-speed kogezoner, som gør opvarmningen endnu hurtigere. Du kan bruge alle slags fladbundede gryder og pander på denne kogeplade. Touch Slider er en innovativ teknik, som er mere enkel og brugervenlig end knapper. Du skal bare berøre den med fingerspidserne. Når man laver mad, er det rart at kunne regulere varmen præcist. Her kan du vælge mellem hele 17 effekttrin. De er delt op i halve trin til et maksimum på 9. Det giver dig stor fleksibilitet i madlavningen. En anden smart funktion ved denne kogeplade fra Siemens er opkogningsautomatik. Her kan du hurtigt få gryden i kog, hvorefter der automatisk skrues ned igen. Og når vi er ved børnene, der er børnesikring, som spærrer alle kogezoner mod uønsket tænding. Så ingen brændte fingre her. Du får med andre ord en solid kogeplade, som fint dækker behovet hos en familie på 3-4 personer. Hvis du har brug for yderligere vejledning, både før og efter køb, kan du kontakte os på chat, e-mail og telefon.